Jamen, jeg synes, det var nærliggende at vælge lokalbolig, fordi I har hjulpet mig med at sælge 3 huse, og den proces har jeg været virkelig glad for. Når jeg har solgt for mig, så har det altid været troværdigt, og jeg har fået den hjælp og den rådgivning, jeg har haft brug for. Så derfor så synes jeg, det var nærliggende også at vælge jer i forhold til at købe min næste bolig. Eller det er jo så min nuværende bolig. Ja, fordi jeg tænker, at der ville jeg også få god sparring og god rådgivning og en høj faglighed. Jamen, jeg synes, Katja, hun var meget nærværende, og hun var meget faglig, og hun havde sådan en, jeg kan godt lide den der rolige tilgang til tingene, og hvis der opstod et problem, så var hun hurtig til lige at sige, ved du hvad, det afklarer jeg lige for dig. Og jeg synes, hun var altid på forkant. Så det har været en utrolig god proces, og ligesom i forhold til, når jeg har solgt, så har det at købe også været trygt. Ja, det har været en tryg proces, og ja, så jeg kan kun anbefale Katja. Det har virkelig været alle pengene værd. Ja.